Tag med os på safari på Kongensletten. Hjemsted for løvernes garde. Enorm og sprudlende med mange områder, som er hjem for så utroligt mange forskellige dyr. Og hvem er det, der prøver at gemme sig fra geparden Fugli? Det kan kun være flodhesten Basti. At for en på din størrelse er du rigtig god til at gemme dig. Mens de fleste flodheste tilbringer deres dage med at dovne den i Matobesøen, så er Basti medlem af løvernes garde, udvalgt af Kieran for at være den stærkeste på kongesletten. Basti har styrken til at løfte træer. Basti, Bonka, afsted! Jeg kommer, Bonka! Nej, er det klar, Basti? Jeg er klar. Og stå klippestenen ned. Og han er ikke bange for at komme i nærkamp med rovdyr. Nu har jeg dig. Du kan tro nej, Tuendekibuku! Wow! Er du okay, Ajabu? Helt sikkert. Kom an, jeg klarer to på en gang. Hvad så med tre? Hvad er der i vejen? Har du fået halen på komedie? I da helt fantastiske! Tak. Bliv du nu her. Jeg er straks tilbage. Men trods al sin kraft, så er Basti blid som et lam og en ven for alle, han møder. Hvad med en vandrutsjebane? Åh, ja! God idé! Gør det, Basti! Og med det, og mens solen går ned, forlader vi ham for nu. Tag med på endnu en safari meget snart, og du kan se Løvernes Garde på Disney Junior.